Ja, men jeg har hørt det, men streaming har jeg ikke set det før. Jeg har kun hørt det på lydfil. Det er ikke så spændende at kigge på. Jeg tror faktisk, vi er i gang. Ja. Lærke, skal du... synger du vores intro? Skal vi ikke bygge en sne? Det fandt jeg ud af. Så sang jeg den sang, ikke? Ja. Og så sang Chris videre på den. Ja, Og med teksten, og det var bare tænker. Alle har da set Frozen. Synes du, har du set Frozen? Jo, jeg har set Frozen, jo. Men, Ja, fair. Hvad hedder det? Han jæs og sådan noget. Ja, præcis. Men hvorfor har du set den? Det er jo nej, det er lige meget. Nå, velkommen til Sylvester. Ja, Sylle er også fint. Jamen, jeg bare præsentere dig som folk, måske dem, der ikke ved, hvem du er. Professionel basketballspiller, og har været... Hvor længe har du spillet professionelt? Jeg har været... Ja, siden jeg var 19, der skrev jeg... Første kontrakt med Bakken. Ja. Og så har jeg været 4 år i Spanien. Er du lige kommet tilbage nu her, og velkommen tilbage til Danmark. Til tak. Basketball, efter 4 år i Spanien. Du var med på landsholdet nu her, hvor I lige har haft et rigtig meget succes. Ja, vi har lige været afsted her de sidste 3 uger. Kom med i søndags, og videre i kvalden vandt alle 4 kampe mod Schweiz og Kosovo. Så det var også... Hvad betyder det? Der må spurgte mig forleden dag, det er sådan en, okay, hvad så nu? Ja, men det betyder, at det er jo det her sådan noget præ-kval til EM-kvalden. Så nu er vi videre til den rigtige kvalifikation til EM 25. Okay, så det nu bliver det op i grupper igen, hvor så at 1 og 2 år går videre på de vi er kommet videre i puljen nu, så nu er vi med Serbien, Finland og det sidste år, kan jeg ikke huske. Var det ikke Georgien? Georgien. Så skal vi ud og se spille med Finland. Jeg kender en masse af de finske spillere, og du kan også kende nogle finner, gør du ikke det? Skal vi ikke? Det skal vi ikke. Jo, men finnerne er jo så vært til EM, så de er allerede kvalet. Ja. Så der er 2 pladser tilbage. Hvem er den? Ja, okay. Så er det 2 for jer, så det er 2 og 3 går videre for jeres gruppe. Det er med 1'eren og 2'eren af gruppen, der så går videre. Selvom Finland er sikret. Så I skal bare slå et hold, eller hvad? Så vi skal... Jamen, altså vi skal basically blive 2'er, ja. Nej, men det er også... Eller 3'er, hvis at Finland nu er over. Ja, fordi det er så I skal bare ikke blive 4. Så I skal bare slå gå over dine 2 gange? Jamen, hvis vi også bliver 3'er, så er det jo også ligegyldigt. Ja. Hvis Finland er 4. Okay. Så spændende pulje. Jeg har seriøst aldrig nogensinde forstået alt det der. Nej, det forstår jeg ikke. Point og sådan noget der. Nej, men sådan med grupper, puljer og... Nej. Så har nogen siddet og sådan, 2 og 3 og... Ja. Klar. Ja, og det er indbyrdes mellem dem, og hvor mange point har de scoret, hvor mange point er blevet scoret imod, og alt det der. Det er sådan, man burde... Nå, men det er en rimelig stærk gruppe, men ikke så stærk igen. Ikke umulig gruppe. Georgien er gode. Altså, de har Shamandini for Tenerife, og de har Shangalia, som har været med rigtig meget. Altså sådan, når det der med Euroleague-spillere, så har han haft... Jamen, han har lidt skade, sådan historik det sidste, men han har været med det sidste. Altså, men man kunne se, altså sidste VM-kvalifikation, der var de 1 point for ikke at gå med, hvor Island så havde været. Altså, Island var 1 point for at slå dem i kvalden og gå videre. Okay. Så det er jo også sådan muligt, men altså... men det er også en tough pulje, altså sådan Serbien er jo en top-nation. Ja. Georgien er på en eller anden måde et basketballland, altså sådan har rigtig mange gode spillere. Jeg synes også, det handler meget om, hvornår de tager deres gode spillere med, Flausen. Der er jo nogle tidspunkter, hvor de bare ikke tager deres... Altså. Jamen, der er jo klart det med sådan NBA-spillere og Euroleague, men altså, jeg synes sådan... Nu her er det jo også sådan... Det er jo samme for eksempel Belgien. Vi spillede mod Belgien i sidste kval til EM, hvor at de havde rigtig mange rigtig gode spillere på ikke sådan topplan, men lige under Euroleague. Altså Champions League og så videre. Så det giver dem jo et rigtig stærkt hold, og også vinder puljen suveræn, hvor vi også er med Litauen, som er jo en topnation. Hvor de så er Litauen jo bedre i turneringen, men Belgien vandt puljen. Ja, det er sådan meget, hvornår de tager de der spillere med, ikke? Det er sådan meget, hvornår kan de stille med det stærkeste, og de gør det kun, hvis de har kvalificeret sig i kvalden, eller sådan et, dem der har lyst kan få lov til med, hvis de så kvalificerer sig til nogle af de store turneringer, så møder alle de store kanoner op, kan man sige. Sådan fungerer det ikke i Danmark, det må man ikke i Danmark.
har jeg fået at vide engang. Jamen, det er jo fordi, jeg tænker, at de spiller land, så det er sådan noget med, hvis du ikke har været den første træning, så kan du ikke komme og kvalificere dig til. Så kan du ikke få lov at spille resten af kampen. Nej, men jeg synes det er altid, man skal stille med det stærkeste hold, man kan. Ja. Det forstår jeg også godt. Klar. Altså sådan, og jeg forstår også det der med, at folk ikke kan være der af altså diverse grunde, om det så er klubber eller whatever, forstår jeg helt 100. Men det er altså også, det er sgu svært. Altså. Men det er jo også det er jo et landshold, og det er de bedste, der skal være der. Altså så hvis at, de bedste ikke kan være der, så synes jeg, de skal. Ja, altså det tror jeg, vi alle sammen er enige om. Altså det, sådan burde det være. Ja. Altså. Nå. Velkommen hjem, du er lige kommet hjem. Ja. Tak. Op fra Spanien. Ja. Var det godt eller noget? 4 år. 4 år, ja, altså det var godt. Jeg har været mange oplevelser. Altså sådan, man lærer jo utrolig meget af at bare være sådan sat ud i et land. Har du fået din løn? Jeg har fået min løn, ja. Det er jo altid sådan det. Lille update, jeg har stadig ikke fået min løn. Ja, jeg har stadig ikke fået. Jeg tror godt, du kan skyde en hvid bil efter, du får ikke din løn. Det er ikke din løn længere. Det er slut. Ja, men det er jo sådan noget med, at i de spanske regler, så skal man jo egentlig have betalt sin løn, inden man kan indregistrere nye spillere. Ja. Så der er jo noget i det. Det er faktisk derfor, han ikke har fået en ny. Det er derfor, han ikke har fået en ny klub endnu. Det er også slag. De spurgte jo, om jeg ville komme tilbage. Altså. Ja. Klasse. Vil du have resten af pengene, så kan du lige komme tilbage. Ja. Nå, men du gad ikke mere, eller du vil hjem? Eller hvorfor? Jamen, jeg skulle i hvert fald prøve noget nyt. Altså sådan, jeg synes 4 år var fint. Altså sådan, det var selvfølgelig det op- og nedtur altid. Og har mest haft opture, men altså sådan de sidste 2 år har været sådan stillestående, tror jeg. Hvor ja, sådan udviklingsmæssigt og sådan, jeg ved ikke, sådan forløsningsmæssigt, altså på en eller anden måde, at man ligesom har et eller andet et mål, og man så når det og sådan noget. Det nåede jeg ikke rigtigt på en eller anden måde. Personligt eller holdmæssigt? Ja, sådan personligt. For jeg synes alligevel altid, at jeg gik sådan lidt sådan skridt op med hold, og også sådan niveau. Altså sådan, det er slet ikke det var mere sådan lige at sådan både rigtig igennem, kom jeg aldrig til. Så jeg tror, det var sådan, jeg skulle prøve noget nyt, og se om, jeg skulle simpelthen lige ryste posen, så det var sådan noget, jeg tidligt fandt ud af i et halvt år siden, eller sådan noget, at jeg var sådan, okay, nu tror jeg skal prøve noget nyt, om det så skal være et andet land, eller komme tilbage, eller whatever. Så virkede det meget naturligt at komme tilbage, altså sådan, setupet i bakken er godt, og det bliver ved med at blive bedre. Så det ved jeg jo også selv, altså sådan, hvordan klubben agerer, så sådan prøver at være så professionel som muligt, og det er jo sådan, det er måske ikke altid i udlandet, men møder et sted, der er så professionelt som bakken. Det er lidt sjovt, at snakke om meget det der med, at man bliver sgu lidt forkælet at være herhjemme. Sådan, men det er bare for dårligt, det gør det, hvor man så kommer, hvis man så tager til udlandet, eller har været af det lang tid siden, man har været afsted. Man bliver mindet om, hvordan det egentlig er at være professionel, i hvert fald i Sydeuropa, ikke? Det er det. Altså sådan, så det er også, så jeg synes, det har givet rigtig meget at være væk. Altså sådan, jeg har fået, sådan, jeg er blevet ældre af at være der nu, både fysisk, men også sådan modenheden i. Modet rigtig meget. Også, og lært en masse. Altså jeg har spillet spansk basket, er jo bare sådan så specifikt, og sådan toppen af Europa, hvordan de ligesom sådan spiller. Ja. Og det kan man sige, men også når man kigger sådan ungdomsmæssigt nu, så kan man se, at Spanien er altid i finalen nu. Ja. I alle årgange, og sådan EM og VM-mester, og sådan. Så det er jo mere det, jeg siger, sådan, de har toppen, og de bedste klubber i Europa er også i Spanien, synes jeg. Altså sådan, og bedste liga også i Spanien. Hvis du har fået, du nåede dertil, hvor du skulle noget nyt for at udvikle dig spillermæssigt, personligt måske. Hvad er det så nu, du skal opnå nu, siden du kommer tilbage til bakken? Jamen, jeg ved ikke, jeg tror også, det handler om sådan lidt mere frihed. Altså sådan i Spanien er det jo sådan, det er meget specifikt, den rollefordeling, der bliver givet hver position. Det er meget sådan point guard domineret og center. Og så er du sådan, så får du lidt en rolle, en boks, du skal udfylde. Og det havde jeg det egentlig rigtig fint med til at starte med, men jeg tror også, jeg fik en eller anden følelse af, at det var lidt for snævert til mig, og sådan, så det var sådan, jeg blev spurgt af en træner om sådan, vi fik sådan nogle spillerprofiler og sådan noget, okay, 3&D eller sådan, creating forward eller sådan noget. Jeg var sådan, okay, jeg ved sgu egentlig ikke, hvad jeg er. Og det var sådan lidt, jeg følte sådan, jeg blev sat i en boks, hvor jeg sådan,
det her, du skal fylde ud. Så det var sådan, der havde jeg måske lidt behov for en anden filosofi omkring basket generelt. Jeg følte mig lidt sådan, ligaen og spillere og trænere, de vidste, hvem jeg var. Og det var sådan, jeg tror ikke, folk ville ændre den holdning til, hvordan de lige så mig. Så jeg tror, jeg havde brug for bare noget nyt og sådan frisk luft og sådan en anden træningskultur og måske også på en eller anden måde mere frihed og hjemlige rammer. Altså sådan det med, at man i bakken der kender jeg alle trænerne og der er en idé om, at jeg altid lige ville kunne skrive og sådan, om skal vi tage i hallen og træne. Og så vil de stå klar med at lave et eller andet træningsprogram til en. Så det... Hvad liga var det, den klub, du spillede i? Jeg har spillet LEB Guld i 4 år. Så det er 3 forskellige klubber. næstbedste række? Det er den næstbedste række, yes. Hvordan træningsmæssigt i forhold til bakken for eksempel? Hvor meget træner I mere og mindre? Hvordan træner man på samme måde, eller hvordan er det? Jamen det er måske... det er sådan faktisk meget ens i Spanien fra klub til klub. Altså sådan, jeg skulle til at sige, at det var nok lige sådan varieret for klub, men det er sådan meget ens, at man spiller kampe i hver weekend, og så har man et eller andet, hvor man træner op til den kamp, og så starter man forfra igen mandagen. Det er det værste, jeg ved. Ja, altså sådan, det er det værste, jeg ved. Og det var også sådan, det gik jeg måske også lidt død i, at det var den samme rutine i 4 år på en eller anden måde. Altså sådan, den der ene lørdagskamp. Ja. Og så måske fri om søndagen, hvis man vinder. ja. Og så er det bare hele ugen bare udlagt, hvis det går dårligt, ikke? Ja, det er det. Og så har du en helt i stedet for, hvor vi bakken og sådan noget, jamen der spiller du skal lige spille om morgenen, ikke? Så spiller vi lige, så flyve, spiller vi et eller andet sted, så skal du spille på, så spiller Svendborg, når vi kommer hjem dagen efter. Altså der kan det tid til lige at... Ja, og det er jo også sådan, det er jo noget andet her, for eksempel som lige i Danmark, der kan du spille udebane, så rejser du samme dag, altså sådan i Spanien, så rejser du dagen inden, fordi der er 16 timer i bus gennem landet, altså sådan. Så det er jo bare sådan nogle andre rutiner på en eller anden måde, men jeg vil også, altså man træner nok lige så meget på en eller anden måde, altså sådan, det er bare meget mere specifikt, meget mere scouting fra hold til hold, og sådan, på en måde så spiller alle hold spiller jo næsten ens i Spanien, synes jeg, altså sådan, det er igen sådan meget pointguard domineret, at man sætter et eller andet system op, og så har man et eller andet motion, og så slutter det med en pick and roll, eller så spiller man et eller andet downscreen for en skytte, altså sådan. Og det er jo også vildt godt, altså sådan, det fungerer jo også, men det bliver også noget, så er det jo sådan nogle gamle ræve, man spiller med, der bare pakker feltet, og sådan noget, så bliver det sådan 60 points kampe. Så det er jo også... så skal man også virkelig være god, når man så lige har bolden og sådan noget. Chris, du vil være god i LEB Guld. Gammel rev til at pakke feltet. Gammel rev til at pakke feltet. Det er mit mantra, der havde været i alle de år. Gammel rev til at pakke feltet. Hvorfor lave en t-shirt? Gammel rev, pakke feltet. En god rev. God rev. Okay, så godt at have dig tilbage. I Danmark. Vi har begge to spillet med et stykke tid. Jeg tror, du startede med omkring og samtidig med Lærke i banken, gjorde du ikke? Nej, langt efter. Var det langt efter? Jeg var med i 15, tror jeg. 15-16, tror jeg, mit første år. Det kan du ikke huske, du har set. Du er nok med fra 13, tror jeg, eller sådan noget 12 måske. Ja. Ja, det kan også godt være. Så, ja, men vi kan godt huske, da du kom på holdet der og var yngre og var hissig. Altså jeg kan huske ham helt fra tilbage, for jeg havde ham på camp helt tilbage, da du var helt bitte. Hvor jeg fik lov, dengang jeg var... de første par år med bakken, der har vi jo sådan nogle bakken camps, hvor vi har en masse unge mennesker, der kommer ind i efterårsferien og sådan noget. Og så ligger der sådan, Chris, du tager minierne. Ja. Det var du også god til. Du skal ikke til de store, du skal ikke lære nogen som helst noget footwork eller skyde eller noget sådan. Du tager med, du skal bare lave lege med dem hele dagen, det kan du. Så der kan jeg huske, at jeg kom cykle ind og løbe rundt og tønsede rundt. Jamen, altså jeg har jo været en del af klubben, siden jeg var 10 eller sådan noget. Og så med jer, fra jeg var 17, kom hjem fra efterskole. Din far er æresmedlem? Min far er æresmedlem, ja. Ja. Bare klasse. Altså, ja, han er klasse. Gammel. Det er faktisk. Det er også gammel rev.
Gammel rev. Hvis der er nogen, der ser med, der skal have noget mad, så skal de ringe til Frederik. Ja. Det er det. Han lavede mad til mit bryllup, jo. Ja. Ja, Ja, der er ikke så mere, faktisk. Ja. Så ja. Nå, men så fortæl dig om, hvordan så det er simpelthen bare, du er tvangsfodret med basket lige siden? Din far, eller overhovedet ikke. Hvordan startede hele det er faktisk mega mærkeligt. Vi havde nogle familievenner, hvor at så moren, hun begyndte at date en fyr, som vi nu gør. Ja, men som blev rigtig gode venner med min far, og det er så Jesper Bav, som tog os med op i hallen, fordi han var sponsor, og så tog han også med i hallen, og så blev jeg egentlig fanget af det der hurtigt, og så havde jeg en kammerat, der også spillede i klubben, og så prøvede jeg at starte med ham, og så startede jeg egentlig, og så efter et halvt år, så stoppede han, men jeg blev egentlig fanget, og så blev jeg ved, og så er det sådan, jeg ved ikke engang hvorfor, altså sådan, det er ikke lige sådan, jeg husker, og sådan tænker, fuck. Nej, men det var så før du tog på efterskole, kan jeg forstå. Ja. Eller var det lidt længere tilbage, eller var det før det, eller hvordan? Det er sådan noget 2008, tror jeg, så jeg har været 10 eller sådan noget. Og så begyndte jeg egentlig bare at spille der, så havde jeg var faktisk virkelig dårlig til at stoppe med. Jeg kan huske, var det sikkert, bare Mikkel altid var efter dig. Han var bare sådan, jeg ser kæmpe potentiale, men han var bare altid, altså han var virkelig, hvilket er godt, men jeg kan også godt mærke, at du var mega frustreret for det, han var virkelig efter dig. Det var forkert at sige virkelig efter dig, men han... Jeg får sikkert, når jeg rykker op på stor Q, det ved jeg ikke lige, hvornår man gør det, uge 12 eller uge 14 måske. Ja. Og jeg kunne godt mærke, altså sådan, der var en eller anden skilning der, af en eller anden trænertype, altså sådan, hvor man har gået fra et eller andet leg til, at det bliver sådan noget mere målrettet træning, og sådan lidt mere skill set, vil man sige sådan. Og vi var stadig vildt dårlige på det her tidspunkt. Sådan. Var du også større end de andre dengang? Ja, men det var nemlig det. Jeg var meget større end de andre. Jeg var altid større end de andre. Du var alt tyk engang. Ja, men men også sådan robust. Altså sådan, jeg var robust, han var robust. Han var robust. Men også sådan. Jeg driller dig ikke nu. Nej, men også altså sådan. Nu i hvert fald. Ja, overhovedet ikke. Altså sådan, du har mobbet. Jo. Men nej, altså jeg forstår godt. Det er drilleri, det er venskabeligt drilleri. Ja, men nu har du tabt dig lidt. Ja. Det var da utroligt. Og så slemt var det heller ikke. Altså sådan. Ej, jeg skulle sige, at der var rigtig ung. Ja, men det var også sådan, man skal også vokse ud af det. Altså der er noget valbefedt, man skal vokse ud af. Og det gjorde jeg. Og det gjorde han. Eller hvad? Ja. Ej, stop nu. Okay, man siger, jeg kan ikke lade være. Nej, det kan du ikke. Når man er 21, så det gjorde jeg. 21, så voksede jeg ud af det. Ej, du var inden der var du rimelig skarp. Altså. Ja. Men okay, tilbage til stor kur. Jeg var større end de andre, og sådan, det kunne godt være, at det var ikke sådan skidsmæssigt var der, men altså sådan, så tror jeg havde en eller anden form for sådan noget arbejdsmorale og sådan vilje måske også til at ville, der gjorde, at sådan, så lige pludselig så rykker man sig sådan uge 14, uge 16, altså sådan. Hvornår kunne du ligesom mærke for dig, at det her det er noget, jeg vil bruge tid på, det er noget, jeg vil bruge ekstra meget tid på, og ligesom at mærke, okay, det er faktisk noget, jeg kan det her. Altså, du snakker om det der med det, da det blev fra leg til noget målrettet, hvornår så er det næste skridt, hvor man tænker, okay, det er noget målrettet, jeg kan lave, men det er også, måske også noget, jeg kan lave som karriere. Hvornår gik det ligesom op for dig? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, jeg helt klart husker jeg det sådan, da jeg fik Mikkel Sækker som træner, hvor det bliver noget meget mere, det, altså sådan, som jeg husker det, så bliver det meget vildere øvelser, vi laver. Altså sådan, det bliver meget mere avanceret, og der bliver sådan en eller anden måde, man arbejder med et eller andet, et skud, eller et øvelse, eller et move, eller whatever. Og også sådan at kunne mærke, at man begynder at forstå det mere end de andre, og hurtigere, og man også er måske lidt bedre end de andre. Helt klart der er der sket lidt andet, så sådan noget uge 15, uge 14 tror jeg, og så til sommeren, hvor man bliver uge 16, så sådan noget første år til 15, der rykker vi os sammen med Jortoreo. De var meget bedre end os, men vi havde Mikkel, som var god træner. Altså sådan, så det var egentlig mig og 2 andre, og så var det egentlig bare Jortoreo resten. Der bliver det sådan, altså så bliver det, træningen bliver jo bedre, fordi det er bedre spillere og sådan. Men alligevel kan jeg godt mærke, altså sådan, at jeg er god til det her. Altså sådan. Må jeg spørge noget? Ja. Eller. 100%. Tak. På vejen. Jeg skal afbryde. Hvad vil du gerne med det? Med basket? Med basket? Ja.
Altså helt klart, så er der et eller andet... Hvis du ikke skal være sådan realist, men altså hvis du siger sådan, hvad vil du gerne de næste? Nu er du... 22? 28? 25. 25? Ja, jeg er stadigvæk ung. Ja, det er det. Altså, så du har alligevel en dag... Hvad vil du gerne? Jamen, altså jeg har ikke sådan et... Der er helt klart et individuel ambition om at blive så... Altså sådan, det lyder meget mærkeligt, altså sådan meget cringe eller sådan... Men det der med at blive så god man kan. Altså sådan altid sådan... have en eller anden perfekt... Hvad hedder sådan noget? Prøve at se, om man kan blive lidt perfekt version af sig selv. Og det er selvfølgelig vildt svært, det kan man ikke. Altså sådan, det kan man ikke. Men det er have et eller andet mindset om, at man altid ligesom kan arbejde med sig selv. Og se, hvor langt det når. Så sådan, det synes jeg, det tænker jeg altid. Sådan, det er mit mål. Nu kender jeg dig jo lidt. Ja. Så nu spørger jeg, og du svarer på det, du gerne vil svare på. Men hvor langt... Hvor langt tror du kan gå med bakken? Det er det, jeg tænker. Jamen, det jeg egentlig vil spørge om, det er, hvor langt går du med, hvor perfekt du skal gøre tingene i forhold til, hvor god du kan blive, din kost, din sundhed, din træning. Det er... jamen, alligevel... Altså sådan... Det, jeg kan godt sagtens forstå, hvad du siger. Altså sådan... Hvor ekstrem er man? Det er det, du tænker over? Ja. Altså sådan... Jeg synes også, der er noget meget... altså sådan... For så langt er jeg slet ikke. Altså sådan, tro mig. Men det er det der med at have en eller anden tanke om sådan... Hvorfor gør man det her? Altså sådan... Hvorfor træner man? Altså sådan, hvorfor går man i hallen selv? Hvorfor laver man noget om sommeren? Altså sådan... Det er mere det her med at sådan... Have en eller anden professionelt mindset omkring det. Altså sådan, fordi det er jo ikke fordi, at altså sådan, du kender mig også godt, det er jo ikke fordi, jeg har Kobe sådan mindset, sådan fuldstændig ekstremt, altså sådan, det er overhovedet ikke. Altså nej, men det hvor langt, altså sådan, hvor ekstrem er du, altså? Men altså, nej, overhovedet ikke, jeg synes stadigvæk, det er sådan et meget, altså, det er jo det vi laver, altså sådan, det er at spille basket, så synes jeg, man har en respekt for gamet, er man kommer og får sin skud op, og man tager vægtlokalet seriøst, og man kommer også ekstra, og man spiser ordentligt, og man får sovet ordentligt, og man har en masse sådan. Det er sådan lidt det jeg mener med det. Altså sådan. Skal nok ikke gå men også et ønske om at blive bedre. Altså sådan, det er mere den holdning jeg har til det. Altså så det er ikke at jeg skal stå op klokken 4 om natten for at tage op og få 300 skud inden de andre, altså så komme igen. Altså så det er ikke og det synes jeg er så fint til alle dem der gør det. Det er bare keep doing it. Do you? Det synes jeg. Nej, men det snakkede vi nemlig også med Maria om. Ja. Om der var nogen der kunne det, bare den der grind, om det kun var Ife, eller om vi andre kunne, og hvordan, der er nogen der vil det. Ja. Men det indebærer, ikke? Det er det man, altså der er nok nogen der tror de gør det, men nu har du jo trænet sammen med landsholdet de sidste 3 uger, ikke? Ja. Ikke fordi det skal handle om ham på nogen måde, men det er men kan man mærke forskellen fra, okay, jamen, prøv at høre, det er en anden liga, han træner i eller spiller i, eller er det bare sådan, han træner lige så meget som os, og han gør det samme ting som os? Altså helt klart, start med at sige, IFA er fucking god. Altså sådan, der er ikke noget der. Okay, det kommer en mild lige om lidt. Okay, jeg bare sådan. Altså han er fucking god, og han er virkelig professionel, hvad han laver, og så når man ser ham i gym, og så sådan specifikt, og bare, han står skarpt, altså sådan. Jamen, altså han træner, altså det jeg kan huske fra, det er jo lang tid siden, jeg så om det kunne han spille der med det korte øjeblik, ikke? De der 2-3 sæsoner, og det var endelig, at han tog afsted, og det var også bare det der, men han arbejdede rigtig meget, eller kom lidt tid der, lavede shaman drills, eller lavede de her drills, og så gjorde de, fik de her bevægelser ned, til de bare sad der. Det ved jeg ikke, om han gør stadig. Det ved jeg ikke, det har jeg ikke set. Altså, nej, jeg har bare lagt mærke til sådan i gym, altså sådan, når han også kommer ind, og du ved, varmer op inden, og altså sådan tager sig sin krop ordentligt. Men også bare, du ved, skidmæssigt, så er han også bare blevet så, altså han er jo blevet så god til at skyde, altså sådan. Ja. Altså virkelig, og bare er så eksplosiv. Så du mærker ikke det der, du mærker ikke, at der er sådan en kæmpe stor forskel fra, okay, den her, han er der, som vi snakker det der, brugte vi Kobe lidt som eksempel før, men det der med, at det er bare på et andet niveau. Det er sådan, okay, han er bare talentmæssigt bedre. Det er ikke fordi, han går ind
og arbejder så meget hårdere end jeg tror da helt klart, at han har arbejdet virkelig hårdt. Altså sådan, det tror jeg. Det er også sådan, men jeg har jo set ham i stedet med landsholdet. Sådan, så har man også nogle træninger med land, altså sådan, hvor man skal være klar, og der er en kamp om 4 dage. Altså sådan, jo, det er nok. Det er selvfølgelig en lille... Så det er jo sådan, jeg dagder overhovedet ikke, at han ikke lægger meget arbejde i det i offseason. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Altså, også i sæsonen, altså sådan, det virker han er til at være. Men er det sådan noget, du gerne... Er det, nu snakker jeg om perfektionist, og ligesom bare vil være den bedste person af dig, eller bedste udgave som basketballspiller som dig. Kunne det være noget, kunne det være spille en større liga, kunne spille i noget Euroleague, kunne det være spille en anden stor klub? Ja, altså jeg havde i hvert fald sådan helt mål, sådan, det var også grunden til at bare Spanien, det var sådan, okay, ACB, det er der jeg skal være, og det var også sådan, det var sådan, der var lidt tale om det, sådan, hvor det gik rigtig godt, og sådan, det var lige sådan, man skal lige have et godt år med, og så er den der, og sådan, så det var jo også noget, jeg sådan, tænkte over, og altså, prøvede på, altså, at blive bedre til, altså sådan, det var meget sådan, okay, du skal lige skyde 40% for træeren, og sådan, okay, så det var det eneste, jeg tænker på, det er måske ikke lige det, der hjælper en altid. Nej, altså sådan, putte ekstra pres på sig selv. Det er det, altså sådan, så det er også det, der giver mig sådan et eller andet med at være i bakken, altså sådan en eller anden ro, men også det der med, der næppe er nogle trænere, jeg kan skrive sådan, om at have et eller andet arbejdsforløb med, hvor det er meget i Spanien, så er det sådan, okay, på lørdag, der skal vi være gode. Det er jeg synes også, at bakken er også godt stepping point til de professionelle klubber. 100%. I forhold til en spansk klub. Fordi du har det der, du har kamp i løbet af ugen, du har rejser, lidt på samme måde som det, selvfølgelig, som det har i Spanien. Klart. Men du har det europæiske rejser. Klart. Hvor jeg tror, det er meget sådan i store klubber i Europa. Måske på et andet niveau, men hvor i bakken kan man ligesom vente til det, ikke? Klart. Nu spørger jeg om noget helt andet, ikke? Hvis vi ikke snakker basket, ikke? Ja. Overhovedet. Ja. Hvad lærte du så i Spanien? Jamen, surdej eller sådan noget der? Jo, altså jeg har bagt meget og lavet meget mad, altså sådan, det er noget jeg har for hjemmet, og det er noget jeg har brugt meget tid på, altså sådan, så sådan af færdigheder, så har det været meget det. Det var surdej. Altså sådan, ja, og sådan læse og sådan noget, man har jo mega meget fritid, altså sådan. Så det var også noget, jeg begyndte på. Altså, vildt mærkeligt fritid. Så det var også noget, man snakker sådan, okay, hvorfor laver man det? Altså det er sådan hverdagen, okay, jeg spiller basket, fordi jeg elsker det, men det er også vildt dejligt at have den hverdag, at man bare kan stå op, og så kan man tage til træning og gøre det, man elsker, og så kan man tage hjem og slappe af og gøre sig klar til næste dag. Altså sådan, det skal man heller ikke tage for givet. Nej, bestemt ikke. Altså, og det er også det der med, jeg tror også, at folk udadtil, som ikke er professionelle leder, ikke har en idé om, hvor meget tid du egentlig har med sig selv, ikke? Nej, overhovedet ikke. Det kræver, at man er mentalt stærk, fordi du har altså, jo, en ting er det der kræver en på banen, og hvor hårdt det er fysisk. En anden ting, tror jeg også, det der med at tage til udlandet, at du har rigtig meget tid, bare sådan, jamen du skal bare tage hjem og vente til den næste træning, ikke? Ja. Og så sidder man bare et andet sted, bare sådan, okay, jamen hvad skal jeg så lave nu, ikke? Du har meget fritid, du har en del fritid, ikke? Men det er jo også, altså det er jo utrolig privilegeret hverdag at have. Uden altså sådan, uden tvivl. Men det er jo også, altså sådan, det kan være utroligt ensomt også, altså sådan. Det er jo sådan, at man skal være rigtig god til at være alene. Præcis, altså sådan, og det er jo også det, der så fik jeg en masse hobbyer, altså sådan. Og det er også, man får også nogle nære relationer med andre. Hvad for nogle hobbyer? Men altså at bage og gå op i mad, altså sådan ordentligt og læse. Og det var det med vægten der, vi snakkede om tidligere. Ja. Skal du opfatte dig ordentligt? Du skal derovre, Lærke. Skal du ikke sidde? Det er okay. Skal du? Men, så det er jo det, altså også man får en masse relationer med nogle holdkammerater. Det er jo også det, der er fedt ved det, at man møder en masse nye mennesker og har lært et nyt sprog og en anden kultur at kende. Altså sådan på en anden måde, end man er på Mallorca og som turist og til Grisefest. Altså sådan. Så der har jeg jo også lært sådan Spanien og fået et nært forhold til det. Så det er jo alle mulige ting, man er glad for. Men det er jo bare, det kan være ensomt, specielt hvis man er i en periode, hvor det går dårligt, eller man, og sådan fansene og sådan, der er altid, der er noget pres og en anden kultur omkring basket dernede. Ja. Altså sådan,
Så hvis man spiller dårligt, så får man det også hørt. Altså sådan. Så det er jo en masse ting, der ligesom sådan... Var det en stor by? En stor by. Altså jeg spillede i en lille by, og så 2 mediumbyer. Altså sådan Valladolid og Alicante er nogenlunde store. Så synes så alle ved, hvem du er, hvis man er ude at gå og sådan noget? Ja, men alligevel også i Cáceres, som er en lille by, der er det også sådan historisk en basketballby. Ja, det, okay, så jeg spillede ACB i mange år, selvom der kun er 100.000, så har også store spillere, der har været igennem klubben, og så det er, og så er der lige pludselig også en forventning om, at man skal være god hvert år. Ja. Så alle ved godt, hvem der spiller det år, og hvis man spiller for holdet, så ved folk godt, hvem man er og sådan noget ting. Ja, altså sådan, faktisk mest der i Cáceres, der vidste folk godt, hvem jeg var meget, fordi det var en mindre by, altså sådan. Hvorimod Valladolid, der var der et stort fodboldhold, så det var det også. Så de trak lidt mere opmærksomhed? Ja, de trak lidt mere også. Dårligt. Ja, vildt dårligt. Og så i Alicante var det jo også sådan lidt spredt. Folk vidste godt, hvem vi var, men der var også fodbold, og så var der også mange turister, altså sådan der en ferieby. Ja. Så det var meget, og det var også dejligt med sådan 3 forskellige oplevelser. Ja. Så ja. Nu er vi i Bakken, I er unge, er I ikke det? Vi er unge, og jeg kan faktisk rigtig godt lide det. Er I gode? Altså sådan, jeg er den 5. ældste. Jeg er 25. Det er fordi Morten er stoppet. Der er lige 4, der er lige sådan 30 år gamle, og så resten de bare røvunge. Hvem er ældste efterhånden? Er det Darko? En Mish, måske? Ja, er det Skyler, tror jeg. Og Skyler og Mish. Nej, men de er 89, der begge Mish ved vi ærligt talt ikke, hvor gammel han er. Det er ingen, der ved. Ingen ved, hvor gammel han er. Han er 89. Der er ingen, der har set hans rigtige Nej, hans rigtige døbtest. Mish er 89. Det kan man ikke. Han er jo, jeg tror på det. Altså, jeg har virkelig spillet mod nogle spændende, hvor man var sådan der står han er 36, men han nej, lige præcis. Der står der 14, han er bare sådan tyk skæg. Nå, jamen okay, så det er rigtigt nok. Det er faktisk ungt hold. Vi er unge, og det er også fedt, men det er jo alligevel også sådan, der er en anden form for stamme. Altså sådan, vi har Ryan Evans og Mish og Darko, og Skyler jo også har været i ligaen før, og er vildt rutineret, og er jo en leder. Altså han er virkelig en leder på et hold. Naturlig leder, uden og var der også sidste år, så det er også sådan, så der er sådan en gammel core af dem, og så har vi Gustav og Nora, som også var der sidste år, som også er... De begge to kommer af en skade, ikke? Begge to. Nej. Eller kun Gustav, eller hvad? Nora er kommet tilbage nu her, men ser rigtig godt ud. Ja. Men han havde haft en skade, ikke? Jo, han havde slået knæet sidste år. Han havde slået knæet. Han havde slået knæet. Og Gustav hvad havde han lavet? Han var også skadet sidste år, slutningen i år. Ikke slutningen, han havde vist, jeg ved ikke lige, vist lidt i finaleserien, men kommer tilbage. Okay. Hvad jeg lige kan huske. Så har jeg fået en anden unge spiller på København her, ikke? Så har vi fået 2 unge, Andreas Holst og Frederik Drejer, som er virkelig, altså sådan, jeg er meget imponeret. De er simpelthen så lange. De kan dunke. Og atletiske. Har jeg set. Ja. Det var jeg var, altså, er det værre end Gustav? For jeg synes, Gustav var lang. Ja, men det er den samme. Det var sådan helt, jeg kom tilbage der og var sådan, følte mig virkelig gammel. Et af, at de var så unge. 2 af, at de var så lange. Og så hvor gamle er de så? Selv med 16? Den yngste er 17, så er en af 18, og så er det de 2 på 20. Så, men de er altså sådan, det var faktisk, jeg var sådan virkelig imponeret om, hvor god, hvad kan man sige, sådan fundament de har, altså sådan skedmæssigt og bare kroppen og sådan. Så det bliver spændende, altså sådan. Det er lidt ny drejning, Bakken sådan har taget. Altså der er jo selvfølgelig stamme, ikke, men det plejer altså at være sådan en masse gamle. Men de har også fået en ny center, har ikke fået en ny store amerikaner? Eller udlænding? Jo, DeAndre. Han ser også virkelig atletisk ud. Men de er også sådan 2, og Malik. Han må være sort. Lige ud af college. Så, og de er jo også, altså det er også første gang jeg spiller med amerikanere, der er yngre end mig. Så det er jo også noget helt nyt. Velkommen. Det er fra nu af, så velkommen. Jeg har simpelthen... jeg siger bare fra 25 til 30, der går et år. Der går et år. Ja, men det... Så er du 30. Ikke, Chris? Jo, og bare fra 35 til 44, så går sådan der. Er du 44 nu? Jeg blev 44 i går. Jeg er fucking gammel. Det er også det, jeg spillede som 19-årig, og Chris er dobbelt så gammel som mig. Nej, måske Nikolaj. Nikolaj er ældre end dig? Nej, mig Nikolaj. Jeg tror, jeg er ældre end Nikolaj. Jeg er et år ældre end Nikolaj. Du er 79 år. Ja, så var du som 19-årig i Bærs, der var du dobbelt så gammel som mig. Du holder dig godt af en 44-årig. Simpelthen der er tynd på toppen og kæmpe gråt skæg. Nej, du holder dig godt af. Jeg har ikke trænet 100 år. George Clooney, eller hvad? Nej, ikke, hvad hedder det? Det hedder han vel. Bossman.
Ja. Ja, det hedder. Nej, det var ikke. Det var heller ikke vigtigt. Jeg prøvede bare at give dig et Gladiator. Nej, ham der spillede... jeg har lagt et billede op på Instagram med dig og ham på vores profil på... Du tænker på... Geralt of Rivia. Nej, wow. Jeg ligner alle, der har været med i alle film, åbenbart. Nej, du tænker på, hvad hedder han? Pierce Brosnan? Ja, Pierce Brosnan, ja. Fucking, ja. Det var også det, jeg prøvede at sige, Bossman. Bossman, det er rigtigt, man. Bossman. Hvad... Kom vi altså. Nu snakker vi om den sidste, vi har haft i studiet, hvor det vil sige, det havde vi så ikke. Det var Maria, ikke? Jo. Hun snakker meget om det der med forskel. Hun spillede jo med hendes kæreste også basketballspiller, og spillede hun spillede hvorhen? Jeg kan ikke huske. Rumænien, og han spillede i Spanien, ikke? Jo, fandme med Rumænien. Ja, jamen, det var det også. Jeg tror, det var Rumænien. Ja, det er bare sådan. Det er Rumænien, Bulgarien. Ja, det er det samme. Same. Ja. Okay, familien ved siden af. Nu er Lærke, han begyndte jo sådan først rigtigt at stifte familie, efter han var færdig med basket. Eller hvad? Hvem siger, jeg er færdig med basket? Nej, okay. Efter han stoppede. Jeg skulle ikke stoppet. Nej. Jeg spiller 3 mod 3. Ja, sorry. Så han er færdig med seriøs basket. Nej, sorry. 3 mod 3 er en olympisk sportsgren. Ja, sorry. Men vi afholder EM i 25. Ja. Jeg ved ikke, at du er med. Hvad? Jeg ved ikke, at du er med. Jeg har sagt, at jeg vil gerne være med på et tidspunkt. Jeg skal bare lige have set White Man Can Jump den nye 3-4 gange nu, så kender jeg reglerne. Vil du gerne være med? Nej, jeg skal ikke være med. 2. september tager vi til Sverige. Vi mangler en spiller. Nej, jeg magter ikke. Nå, igen tilbage til ja, familie og sådan ting. Ja, men jeg synes faktisk, det var vildt spændende lige at høre. Hold os på sporet. Ja, hold os på sporet. Familie og sådan noget, hvordan har det været både udlandet og komme hjem nu her og alt det? Altså selvfølgelig så er det jo, jeg ved ikke lige hvor jeg skal starte. Altså det er jo, man er meget væk, man går glip af rigtig meget, og sådan lige med kæreste og sådan. Så bliver 4 år lige pludselig ret lang tid, når man lige tænker over det sådan. Specielt med kærester, sådan med familie er det okay, altså sådan, de forstår jo godt, at det er det jeg laver, altså sådan, og det er det jeg lever for og elsker, altså at spille basket, og de er jo glade for, at jeg kan få lov at gøre det på et højt niveau og dyrke det på den måde jeg gerne vil. Altså jeg trækker hjemme fra, da jeg var 16 og skulle være væk 1 år, så kan man tilbage første gang 7 år efter, så tror man, I know. Det må jo også være vildt hårdt. Ja, altså sådan, men det er også bare det der med, at når man er selv i gang med det, så føles det ikke som... Det føles bare sådan her, ikke? Ja, altså virkelig. Altså, men du mister... Men man kan risikere at miste nogle relationer, og noget familie, som man måske ikke snakker så meget med, men det er stadig også noget, man... Jeg vil ikke sige, at noget man gør med vilje, men det er jo noget, altså, hvis jeg gerne vil opnå det her, så bliver jeg ligesom nødt til det, ikke? Ja, klart. Og det er også... Altså, det har jeg været glad for. Der har været meget støtte og sådan forståelse for os, og sådan... Så har der lige været sådan noget, hvor jeg ikke lige... kunne komme hjem til jul, og det havde min mor forventet og sådan noget. Ja, og så er det jo træls, at det gør hende ked af det, altså sådan, så påvirker det også en, altså sådan, men ellers så har jeg ikke sådan, det er selvfølgelig, altså sådan, det er jo nemmere sagt, end lige sådan, hvad man, når man lige kommer tilbage i det, altså lige nu er jeg jo stadigvæk i sådan en eller anden form for tilvældningsperiode til at komme hjem, altså sådan, jeg sad den anden dag og snakkede med min kæreste, og var sådan, okay, det er faktisk vildt dejligt, ikke at skulle spise alene hver dag, altså sådan. Ja, præcis. Så det er jo bare sådan nogle ting, hvor det er sådan dagligdagen, altså sådan. Jeg synes også det er rart at være alene, altså sådan. Det kan jeg godt. Det er dejligt at være hjemme. Altså det er virkelig dejligt at være hjemme. Altså. Men det er også det der med, at man lige skal finde ud af, hvordan det er at være hjemme. Og sådan. Lige nu har jeg sådan lidt stress, fordi jeg føler, at jeg skal se en masse af mine venner. Altså sådan, du har ikke set mig endnu. Overhovedet ikke. Nej, du har ikke set mig. Hvor lang tid har du været hjemme? Men nu har jeg været på sommerferie. Men har jeg fået en besked? Nej. Chris, har du fået nogen besked? Jeg fik besked på min adresse hver dag. Ja. Selvfølgelig. Jeg skal også have en adresse. Hvem er det? Ja. New phone, who's this? Nej. Jeg har ikke givet mig selv tid til at lige sådan mærke efter og sådan. Ja, hvor lang tid har du egentlig været? Så du har haft sommerferie, så du har været hjemme i Danmark? I juni, så var jeg hjemme i 3 uger. Og så var jeg afsted med, så var jeg lige på ferie i 2 uger, og så var jeg afsted med landsholdet, og så er jeg hjemme i sovsen igen. Og så er det bare, og så nu du bare... Så er det bare været med bakken lige for. Og det er intens nu her. Hvornår skal I spille første kval? Vi har faktisk ligakampe inden kval.
Sådan noget helt nyt, fordi der er VM lige her til den 25. Så der er VM. Så de har jo ligesom sådan rykket. FIBA har rykket kvalifikationen til senere. Ja. I har rimelig gode chancer for at kvalificere, har ikke det? Jo, vi er jo det der med i sådan noget, der hedder, jeg tror det hedder Champions Path, eller sådan noget, hvor man spiller mod andre nationer, ligesom Danmark, som ikke har en direkte kval, eller en hold i puljen, som jeg lige kan forstå det, i Champions League allerede. Så vi skal sådan møde dem, så det vi skal i hvert fald møde mod Pesha, tror jeg det er, fra Kosovo til at starte med. Ja. Og så kan jeg ikke lige helt huske det, så tror jeg det er Næsø eller Nørrekøbing og... Ja, det burde ikke kunne slå. Kale, hvad hedder det? Kale Krammer. Yes, Estlands. Ja, han burde også kunne slå. Der spiller Christian Kitzing. Spiller han stadigvæk? Ja, han spiller der. Gammel bank. Det burde de også. Ham spiller du også med, ikke? Jo, med Kitzing. Det var første år, vi var i Champions League. Ja. Det er for kendere. Det er for de helt gamle. De er helt gamle. Det er for kendere. Christian Kitzing. Fed fyr. Hvad hedder ham den anden? Sax? Kaido, han skrev også til mig, når jeg går. Ja. Igen for kendere. Christian er ældre end Kaido, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Så Christian, han ser bare gammel ud. Han ser bare gammel ud. Det gør han faktisk ikke, men han har spillet i hvert fald længe i hvert fald. Ja, men jeg tror faktisk, han ikke var så gammel ud, da han kom til Bærs. Altså, som jeg lige husker det. Nej, men det er faktisk godt. Så var han sådan noget 5-26. Så jeg har jo gode chancer til at gå videre til Champions. Så ja, og vi har også det der fedt, det er jo også, vi har jo en måneds tid, og vi har et par ligekampe inden, og nogle gode træningskampe her mod nogle tyske hold. Altså sådan, så der er også god tid til at lige finde hinanden og komme sådan i topformen. Altså det er jo også sådan, det er jo tidligt, man skal peake. Jo, men jeg tænker, nu har vi, hvor mange har vi været med blandt så? Er det kun dig og Darko, der har været med blandt så? Nej, Darko, Noah og Gustav. Okay, så meget kort, kan man sige, er jo ligesom i form, kan man, altså, i hvert fald, altså, der har jo været... Der kommer direkte fra landsholdet nu her, altså så er det meget Darko, ja. Men altså man holdt det i hvert fald ved lige herovre. Ja, men det er også sådan, altså sådan har jeg det i hvert fald altid, sådan, at der er en forskel på, altså uanset hvor meget man laver i off-season. Så snart man begynder at spille med bold, sådan rigtig basket, så kan man godt lige mærke det. Ja jo, det er ret med det, er du altid. Men hvis du kommer direkte fra landsholdet, eller har spillet uge... Præcis. Gustav og Nord, de spillede uge... Jeg tror ikke, de har været med noget landshold i år. Jeg tror kun, det er de yngste, der har det. Okay. Andreas Holst og Frederik Dreyer har været med uge 18. Okay. Jeg synes det der med at skulle lære hinanden at kende og sådan noget der, jeg synes det er overvurderet. Ja. Kan man spille basket, så kan man spille basket med hinanden. Jeg synes det der med at skulle lære hinanden at kende og jeg tænker også sådan mere sådan det er spillestilsmæssigt, altså sådan hvad er filosofien for holdet, altså sådan pløk og score. Ja, altså sådan det kan jeg godt se. Så jeg kan se ringen, så er jeg åben. Ja, og så skyder man 50%, enten går den i, eller også går den ikke i. Ja, altså. Okay. Du har aldrig nogensinde skudt. Chris han skyder næsten 100%. Ja, altså jeg kunne skudt 2. Jeg skød 50%, jeg skød 2-3. Ja, det kan se. Enten går den i, eller også går den ikke. Det er ligesom med lotto. Enten vinder man, eller så taber du. Det har jeg prøvet at forklare Morten, og siger faktisk så. Faktisk sådan noget, der hedder sandsynlighedsregning. Lige nok. Altså rigtigt, så er det. Nørd. Nå, okay, så, men det er godt at være tilbage så. Altså, for mig, dengang jeg kom tilbage, var det også bare sådan, det var fedt for mig at komme tilbage og spille foran familien, sammen med familien. Det slappede af på den. Få det sådan... Jamen, det er det. Få det der ro omkring det bag. Det. Ikke fordi der ikke var uro, mens man var ude, men det der med, at der er bare noget andet. Svært at forklare, men der er den der... At der er noget andet i livet end basketball. Altså sådan har jeg det i hvert fald. På en eller anden måde. Altså sådan, jeg synes, at basket er det fedeste i hvert fald. Men det er også bare sådan, det der med, at man går, og man også har en eller anden tanke om, at jeg er kun her på grund af basket. Altså sådan. Så det er jo bare sådan... unaturlig pres, man lægger på sig selv, altså sådan, og så bliver det meget sådan der ens dagligdag, sådan, hvor nu er det sådan, man kommer hjem, og så tænker jeg næsten ikke, altså sådan, så er jeg bare meget til stede med, derhjemme, eller med min familie, eller hvem end jeg lige er sammen med, og så sådan, så det giver jo noget andet, det giver en ro, som du også siger, altså sådan. Det skal du i hvert fald, altså ja, det kan jeg i hvert fald godt genkende til det der med, det giver noget ro på, i hvert fald omkring en, ikke? Klart. Hvor lang tid har du skrevet under med Bakken? Et år eller hvad? 1 år til at starte med. Okay. Og så må vi se den næste sommer. Altså, jeg tror stadigvæk ideen er at komme ud og spille igen. Tror du, så det er jo sådan... Tror du det er nemmere at komme fra spansk hold og komme videre ud
end hvis man har været hjemme omkring Danmark? Du tænker til et andet klub? Eller? Ja, altså et andet europæisk klub. Det tror jeg meget varierer. Altså sådan, jeg tror sagtens, man vil kunne gøre det. Altså sådan, Bakken er jo bare et godt sted at bruge som springbræt. Altså sådan, fordi de spiller i Europa og er også begyndt at blive sådan anerkendt. Ja, for det er sjovt, fordi selvom det var vi jo egentlig ikke før, men det blev blevet. Efterhånden er der rigtig mange spillere, som er gået videre fra Bakken, præcis, som spiller i store klubber. Resultatmæssigt. Ja, præcis. Altså sådan, altså fra jeg startede i klubben, altså sådan, så var med i det, Euro Challenge, FIBA Euro Challenge. Altså ja. Sådan, det var det første, der kom. Det var det første, og det var sådan, det var jo også stort for os at være med, altså sådan virkelig. Måske jeg i hvert fald sådan, også sådan som mit første år, eller dit første år, mener jeg. Altså der var jeg jo også fan, og der husker jeg tydeligt, altså sådan, hvor stort det var at gå videre, altså sådan. Andreas Jacobsen havde et kæmpe skud mod Katar, tror jeg det er, altså sådan. Og sådan nogle ting, altså sådan. Du havde en fucking god kamp mod de her hollændere, de der røde kæmpe. Var det ZZ Leiden eller sådan noget? Også dem, eller hvad? Du var vanvittig i en kamp, hvor du havde sådan 30 point, hvor du ramte alt. Ja. Også der. Eller? Også den kamp. Ja, også den kamp. Faktisk bare hele den sæson. Jeg var god lige den sæson. Ja, hvor langt det var 13, siger du? Jeg tror, det var sådan 13. Det er også vildt. Jeg tror, det var 21. Ja, jeg kom til at være 21. Du kom til det. Fucking imponerende. Og så siden der, så er det bare 3 mod 3. Men det viser jo også sådan, man har bolden mere i 3 mod 3. Det er sjovere. Nå. Men det viser jo også sådan, hvor altså klubben er jo blevet meget bedre, altså på en måde, altså sådan virkelig god. Altså sådan at det er gået opad hele vejen fra sådan Euro Challenge til Europe Cup og sådan Champions League, og nu er der snak om, at nu skal man op og være et fast Champions League hold og sådan. Det er målet, så sådan. På den måde gør de det godt over i Bakken, med hele tiden at udvikle sig. Ja. Det gør de godt. Jeg tror også, det bliver spændende at se i år, fordi jeg synes de sidste mange år, personligt synes jeg, det har været meget købehold. Men nej, nu tager vi fat i det med købehold. Fordi folk, der siger, ikke købehold, det er tabere, som ikke har vundet noget. Det er, sorry. Nej, altså det er sådan nogle fra andre klubber, der siger købehold. Nu spørger jeg om noget. Hvad for nogle hold er ikke et købehold? Hvad for nogle klubber har ikke, altså hvad for nogle klubber har, lad os sige 5 spillere. Jo, forstå mig ret. Altså fra egen. Forstår du, hvor sådan, der er ingen klubber i Danmark, der kan kalde sig, måske BC Copenhagen, eller what do I know. Jo, okay. Altså, så lad mig forklare. Købehold er dårligt. Købehold var en dårlig formulering. Nej, det kan jeg godt høre. Det skal jeg ikke. Men jeg synes også, altså der er jo allerede med elite og sådan eliten resultater og sådan ambitionsniveau. Et hold der får 5 nye amerikanere ind hvert eneste år. Men det gør alle i Europa. Jo, men det føler, men på den anden side, så føler jeg så også Bakken nu de har en Kåre, de har Mish, de har Darko, vi har haft Ryan i 100 år, nu har I Skyler i længere tid, så på den måde synes jeg, det bliver bedre nu, og jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at se ud med de unge spillere, som får rigtig meget spilletid, fordi jeg synes, sidste år synes jeg, at Gustav fik sindssygt meget spilletid. I store kampe også, ikke? Ja, men det er sindssygt meget, måske for meget sagt. Det gjorde han i hvert fald efter, at de der drukbold blev sendt hjem, eller hvad det var. Nu holder vi det her indenfor. Men hvad hedder det? Så fik han... Men det var også, fyldte jo også rollen ud. Altså virkelig godt. Præcis. Altså han fik jo ansvar og tog det også på sig. Altså, ja, præcis. Virkelig fedt. Det handler om det der med at være klar, når man får den der, man får mulighed, ikke? Ja, og det synes jeg er spændende. Det synes jeg er spændende i år, at vi har rigtig mange unge spillere, som er gode og kan... Og jeg tror, de kan leve op til det her. Ja, men også, at de får ansvaret. Ja, altså sådan, præcis. Det er fedt. Altså, jeg tror, vi får sådan en 9-mands rotation med en del danskere, altså sådan, hvor der også er ansvar, og der er plads. Og, har du nogle skytter ud over dig? Ud over mig? Men altså, der er mange. Skyler? Altså, jeg føler faktisk alle, og sådan, jeg føler, at alle kan stretch. Du har set Mish er begyndt at bare stretch og skyde. Og altså sådan, han skyder godt. Han skyder virkelig godt. Jo. Det ser sjovt ud. Nej, det er ikke det sjovt. Hvem rebounder der skyder? Hvis han nu den der en gang har misset. Jamen det er jo det, vi ser ret langt ud, synes jeg. Faktisk. Altså sådan Gustav og mig, Darko, så sådan, det er jo ret et langt hold. Man kan stille lige pludselig på 1, 2, 3. Jamen det er altså udsyn. Altså sådan. Jeg tror også, altså, efter jeg så, nu så jeg bare nogle highlights fra landskampen. Jeg tror også, altså det er længe siden, jeg har set Darko
være så god i form i august. No offense, Darko. No offense. Jeg synes han har holdt sig meget godt. Altså, det tror jeg. Men han plejer at peak lidt senere på sæsonen, synes jeg personligt. Men det skal jeg ikke nok på nogen, det var jeg også selv. Det kan jeg ikke huske. Jeg synes, han har holdt sig rigtig godt de seneste år. Og du er meget professionelt svar. Det er meget dogmatisk svar, det der. Nej, det er sådan, jeg synes bare, jeg kan se, han virker i hvert fald med meget, meget, meget bedre. Jeg synes, han har været god til det der, som du siger, med at hele tiden blive bedre og bedre og bedre. Jeg synes sidste år var han sidste år synes jeg var en rigtig god slutning af sæsonen. Jeg kan var dårlig på noget tidspunkt. Men jeg synes, han har formået at forbedre sig hele sæsonen. Jeg synes faktisk, at han ser endnu bedre ud, nu han går sidste sæson, hvor jeg var sådan lidt det overrasker mig positivt, at han stadig formår at hele tiden forbedre sig så meget. For jeg synes, han så virkelig god ud. Men jeg synes også, det er en imponerende udvikling, han har taget. Altså sådan, nu begynder han at være mere sådan point guard på en måde. Toer, point guard, altså sådan, og kan gøre det rigtig godt, og også spille, altså fordele spillet meget bedre, altså sådan, og det er jo også fedt at se, altså sådan, det så man i hvert fald sidste år, med sådan, der kom et par skader, hvor han begyndte at spille et år mere. Det er lidt skræmmende, for jeg ved, hvordan han så det ikke lige går hans vej. Men så kan han ikke brokke sig, over, han ikke får bolden. Han kan sagtens brokke sig. Så kender man Darko dårligt, hvis man tror, han ikke vil brokke sig. Men jeg synes også, det er fedt, altså sådan, at jeg synes, han kan, altså han er jo vildt, konkurrence. Jo. Og sådan, går jo vildt meget op i det, og er jo bare fucking god, altså sådan første skridt, og så crafty han kan være på pick and roll. Og så lang. Og lang nemlig. Han er sindssygt lang. Og det er jo også sådan virkelig imponerende, sådan det der med zero step ind med lange ben, altså sådan. Ja, når han tager den til venstre, det er bare og han lige kommer på siden af en. Det er det der, altså. Post op, hvis du har en mindre spiller på sig, ikke? Det er også for kendere. Men også sådan, han havde et move i en af de her landskampe, hvor han bomber ind med højre hånd, eller i posten, og så finisher han med den, altså samme skulder og samme arm, bare sådan over en med sådan en fingervåg. Det er også bare sådan, det er jo altså imponerende, og så man skal jo være pisse atletisk og pisse godt touch på samme tid, og så sådan, så. Ja. Hvem er kaptajn i år? Er det Syl, eller er det Syl, ja? Eller der er kaptajn i år? Eller er det Skyler, eller hvad? Fremtidskaptajn. Er det Skyler, eller er det politimand? Er det dig, der når de unge, de laver noget dumt? Det er mig. Så er du den nye Iversen? Jeg er Mino Iversen. Kan du huske, hvordan vi plejede at være efter dig? Altså... Kan du... Nu snakkede jeg med... Jeg er så taknemmelig for det. Godt. Ja. Fordi... det var bare det, jeg ville høre. Ja. Nej. Men kan du godt se nu når du er blevet ældre, men jeg er fuldstændig... man er åndssvag, når man er ung. Men også bare sådan, faktisk der er sket meget for ungdommen, i hvert fald de sidste 2 år. Det er på det der ship-shop og... Nej, men også... Ja, men altså... Snap it up og hvad det der, som alt sammen det hedder. Tiki-taka. Ja, altså sådan, altså sådan... man skal sgu på en eller anden måde have nogen, der viser vejen, føler jeg. Har du lært lidt i Spanien det? Af sådan... Fordi jeg snakkede for eksempel med Magnus Mølgaard, ikke? Nu siger jeg bare lige, kaster han bolden. Han havde slået sin tog eller et eller andet. Hvem er det? Er det ham, der spillede? Magnus Mølgaard. Er det ham, der... Du spillede aldrig med Magnus. Du spillede ikke med Magnus. Han havde slået sin tog, og så var han sådan, vi var til træning, og jeg overhørte ham lige snakke med Fys. Sådan, men det er sgu ikke rigtigt i min tog, og det kan godt være, jeg skal holde fri der. Og så sagde jeg bare, jeg sagde noget ikke så pænt til ham, og så tager du sammen og skulle noget træner, og sådan, hallo mand, og så videre, ikke? Ja. Og så kommer han tilbage her fra det år i Spanien, og bare var sådan, hey, jeg kan sgu også se, hvad du mener, det der med, når man er i udlandet, og alle skadet der, så, så kan man bare ikke blive, så skal man bare træne. Altså, det er det. Så du ved, er det også noget, du har lært sådan ude, at sådan, der det er noget andet at være, altså sådan, der er andre regler ude i hvert fald. Lige altså. Præcis med sådan noget der, altså sådan, det er jo det der med, at man er klar på lørdag, sådan, du skal spille, altså sådan, hvor herhjemme, så er det sådan lidt okay, der er det sådan langsigtet, de tager sig af dig, altså sådan, så det er bare hårdere at være derude, og sådan, det er mere tough, og der er bare sådan mindre, folk giver lidt mindre fuck med dig, på en eller anden måde, altså sådan, det er jo med sådan tage på godt og ondt, altså sådan, men jeg synes det er vigtigt, der er også en anden form for, man ligger en anden standard til hinanden, og sådan viser vejen, altså sådan, meget med sådan noget, jeg synes meget det der med at få en rigtig værdisæt, altså sådan, det har I ældre givet mig på den måde, altså sådan, og også at der er et eller andet, hvad hedder sådan noget,
man bliver humbled lidt, altså sådan, du er yngst, du tager fucking vandet, og du går ned og tager kurven op, og sådan er det bare. Der er sådan et hierarki, altså sådan, man har også fået lært det. Hvordan gør de unge det? Jeg synes faktisk, de gør det meget godt. Altså sådan, jeg var i starten, der prøvede jeg virkelig at være efter folket, hvor jeg var sådan der, gutter, fikser I lige det her, og de var bare sådan der, ja selvfølgelig. Du var sådan, sådan. Okay, hvad kan jeg så endelig spørge? Altså sådan. Du er den nye Satans. Hvad skal jeg så finde på? Satans. Sådan en god første par uger med Iver. Jeg går og samler alle boldene, vi havde den der firkantede ballrack. Og så er der lige sådan en bold, der skal ned. Mangler en bold, sådan modsatte ende. Så hører jeg bare Nico pifte efter mig og råbe syle. Og så tager han bare den der boldbræk, sparker den. Alle boldene rører ud ned den anden ende, og står bare der på den sidste bold, jeg manglede sådan. Nå. Tak for lort, Ivo. Ja, Nikolaj, han var legende. Ja, det er jo fantastisk. Jeg elskede ham for det. Så det er vigtigt. Det er vigtigt. Men jeg kan godt se, at det har gjort også noget, at sådan. Jeg tror bare, det gør Spanien, og så er bare sådan der, hvad inden jeg bliver kastet på mig, så er det bare sådan, ja fint, og så er det bare sådan. Videre, ja, men der det skal nok, altså sådan. Ja, fuck nu det videre, det skal nok videre, bum. Lige den var jeg så ikke så god til, da jeg var der. Nej, det er. Der var nogle træner, der er ikke en træner, jeg ikke har bøvlet lidt med. Ja. Du har specielt spanske træner. Ja, men de er også en smagsag. Altså ja, de har lidt. De er lidt specielt. Og de vil have det på deres måde, og det er, kan man ikke forhandle sig om. Nej, I know. Har vi flere spørgsmål til den kære Sylle, eller skal vi... har vi langt så har vi kørt? Ja, vi var snart at køre den... Sylle, hvad tid var du her? Var det klokken 6? Snart kørt en lille time. Ja, snart kørt en lille time, tænker jeg. Ja, så kan vi, men altså... Har vi flere spørgsmål til nogen her? Jeg tror, vi har... Der har ingen i chatten. Der er ingen, der ved, vi har den ikke. Noget bredt omkring, ikke? Jo, det synes jeg. Hvem vinder ligaen i år? Det gør vi. Altså sådan, det er målet, og det kan man godt i talesæt. Altså sådan, det er jo helt klart vores ambitioner at vinde. Og, hvem er jeres største konkurrent i ligaen i år? Det synes jeg ikke, jeg kan svare på endnu. Altså sådan, det er lige det med at se på de andre hold og spille mod dem. Og sådan, lige efter. Han er meget diplomatisk om det. Det er lige med, hvem de andre hold får købt. Altså det er hvem Næstved og Randers og Svendborg får købt. Jeg har faktisk ikke lige sat mig ind i det endnu. Så sådan, det er også det der med, det er også sådan, mange af holdene, de piker jo lidt forskelligt. Og sådan, efter jul, efter de har sat alle fulde ringerne hjem. Så ja, altså jeg tror, altså, det er jo altid spændende med Næstved, Randers og Horsens og Svendborg. Horsens for helvede. Hvem der lige møder. Altså det bliver spændende med Vedran som træner i Horsens. Super fede spillere, så det er også sådan, hvad er hans filosofi, og hvordan får han den ud, og så sådan, det bliver også spændende at se ham som førsteårstræner. Og så er det også sådan, Svendborg, de ser unge ud, har fået hævet et par unge spillere ind, men er jo egentlig også et projekt, der egentlig er spændende nok, altså sådan, de prøver at holde nogle danske spillere, der kan få spilletid, og få nogle amerikanere ind. Ja. Og Randers og Næstved har ikke, det er jo altid også sådan spændende med dem, de får ind, og hvordan de spiller, og sådan. Nu har det også Næstved var rigtig god sidste år, men har også fået en ny træner. Så det bliver spændende at se, hvordan de går til at spille, og hvad det var. Ja. Men altså sådan, jeg tror på os, og vi er jo bare en klub, der har mesterskaber i blodet og DNA'et og sådan. Man kan godt høre, at hans far er æresmedlem. Nej, men det er også sådan, det er jo også nogle noget DNA I har været med til at lægge, altså sådan hvordan træning foregår og sådan. Også sådan, altså jeg kan huske på et tidspunkt, hvor du kommer ud i omklædningsrummet og siger bare sådan, vi spillede forfærdeligt, og du bare går ud og siger, det er godt nok. Altså sådan, og det er jo også noget, der er vigtigt at have sådan, det ved jeg ikke, synes jeg, altså sådan have i DNA'et i klub, altså sådan, altså sådan, det er sådan her, vi gør tingene, og sådan, at man viser vejen, og sådan. Og det synes jeg har vist meget, altså sådan med at komme ind med jer og Nikolaj, og så sådan også til træning, og træning skal være hårdt, og det skal være konkurrencepræget og sådan. Jeg synes jo i mine, det er ikke fordi det er væk, men jeg synes jo, at lidt, da de ældre, og der snakker jeg Chris og Nico og Andreas Jacobsen og så videre, at det begyndte at forsvinde en lille bitte smule. Og du kan godt huske dengang, du var med dengang, da det lige var der, så synes jeg, at så
forsvandt det en lille smule. Så ikke det er helt forsvundet. Hvad ser du? Hvordan ser du det? Altså, jeg tror helt klart, der er noget med, at der er flere kampe nu. Altså sådan, at man skal reste lidt, og man skal tage sig i kroppen, og der er meget fly, og der er meget bus, og sådan. Så jeg synes, det er bare på en anden måde nu. Altså sådan, at man kommer ind, og man får sin skud op, og så sådan, at man får walkthrough, og man får lavet sit recovery lift. Altså det er jo også en lige så stor del af det der med at have 2-3 kampe på 7-8-9 dage, altså sådan. Men det er jo også noget, altså jeg har jo også tænkt over omkring det der med, at jeg har blevet fået vist, altså sådan, hvordan holder man en eller anden standard omkring træning, og omkring identitet og klub. Jeg vil gerne lige spørge om den sidste ting. Ja. Nu afbryder jeg. Jeg kan ikke lade være. Jamen bare lade være. Så du bare lade være? Ja, bare lade være. Jeg kan ikke. Jeg bliver nødt til det. Jeg tænker på noget, og så glemmer jeg det, hvis jeg ikke siger det lige. Bare lade være med det. Bare lade være. Okay. Så jeg allerede der. Okay, nej, okay. Det var fordi, nu har du været ude, ikke? Vi har altså været ude på et andet tidspunkt og så videre. Vi er også kommet lidt ind på, nogle gange, der er lidt hårdt at være ude. På nogle tidspunkter i hvert fald. Hvornår skal en ung spiller tage ud? Kan det være for tidligt for nogen at tage ud, og skal man vente? Og hvornår sådan, er der et rigtigt tidspunkt eller et forkert tidspunkt? Hvordan gør man det? Altså hvornår skal man tage ud, og hvor skal man tage hen? Fordi jeg tænker, der er også lande, der er lettere at tage til. Ja, altså det ved jeg jo ikke. Jeg har jo faktisk kun været i Spanien. Så det er også svært at sige sådan der, okay, helt til Spanien. For det er jo det eneste, jeg kan sige. Jeg vil ikke sige sådan der i... Men så skal du ikke sige det. Så skal du ikke sige det. Men jeg synes, der er en eller anden... altså det giver jo rigtig meget at komme ud. Altså sådan, så jeg vil også på en eller anden måde sige sådan at komme ud så tidligt som muligt. For det giver meget. Altså sådan, I har begge to været i USA rigtig tidligt, og I må på en eller anden måde også sige sådan, det har givet eller noget. Men det er også sådan, at man skal finde et eller andet scenarie, hvor der er nogle tryghedsommer. Fordi man kan jo også godt være for ung, altså sådan helt ærligt. Det kan man også. Man kan jo komme i situationer, der ikke man ikke er klar på, og whatever. Men jeg synes da helt sikkert, det giver et eller andet. Altså, det giver bare håb og brystet. Det giver bare selvstændighed, og udefra, men også virkelig meget på banen. Og det giver også en anden perspektiv om basket. Det er i hvert fald sådan den holdning jeg har til det. Altså sådan, jeg kom ud som 21-årig, og sådan, jeg var lidt sent ude, fordi jeg var på efterskole, og så tog jeg en 4-årig gymnasial uddannelse, og så det blev lidt sent, men det var også sådan, jeg var også glad for, at jeg var det ældre på en eller anden måde. Altså sådan, nu har jeg spillet med nogle i år, nogle 17-årige, som den ene kom fra Mali, og den anden kom fra Rusland, altså sådan, og de var pissegode, men man kunne også bare se, hvor hårdt det var for dem. Altså sådan, at være så ung, og sådan, okay, så blev de smidt op på et seniorhold, og vildt gode, altså sådan, men det er også bare sådan, okay, de er fra 2005 og 6, eller hvad det var, altså sådan, og det er jo bare virkelig ungt, og så skal de til at sådan træne med 3 hold, og så sidder de med sådan 19 og med vores anden hold, og så første holdet, og så sådan, og de skal bare, der er ikke så meget pis, altså der er bare ikke så meget pis, det er bare sådan, du skal bare træne. Ja, der er ikke så meget. Altså sådan, du møder op, og så skal du træne, og så, det er din første prioritering, altså sådan, og der er en forventning om, du er med første holdet altid, og så sådan. Så det kan også godt blive for meget på en måde, føler jeg. Og en person, der var ude der som 18-årig, jeg spilmæssigt var jeg klar, men oppe i hovedet, der var jeg sgu ikke helt nok, tror jeg til. Der tror jeg, det var lidt for ungt for mig. Til det, altså sådan til fuldt professionel herrehold. Men det er også sådan et scenarie og situation, der kommer op til det. Altså sådan. Men tror du så ikke, altså efter det år, tror du så ikke, det har modnet dig til at være det året efter, for eksempel? Hvis du måske ikke havde fået, hvis du havde ventet eller taget et andet sted hen, ikke? For jeg tror stadig, jeg kan godt følge dig i, at jeg tror ikke, du kommer ind i en situation, eller de situationer, hvor du vokser mest, både mentalt og erfaringsmæssigt, det er nogle situationer, som du måske ikke er klar på, for så vokser du til det. Forstår du, hvad jeg mener? Altså det, jo. Fordi hvis du kommer ind i en situation... Og pisser nogle trænere af samtidig, men en ung hothead, men jo. Det er også det, der gør dig til den person, du er i dag, jo. Jo. Vil du så gerne have været senere ude? Det tror jeg ikke, der er godt. Nej, det ved jeg ikke. Det er sgu svært at svare på. Men det er bare det store spørgsmål. Hvornår er det et godt tidspunkt, tænker jeg? Fordi jeg tror, det er individuelt. Altså sådan, jeg tror virkelig meget også, det er situationen. Altså sådan, jeg synes, det var nice, at jeg kom der som 21-årig, og så var jeg med førsteholdet på fuld tid, og fik flere minutter, end jeg forventede, og spillede rigtig godt. Og så var jeg også med andet hold, hvor jeg bare var sådan, du skal bare skyde. Altså sådan,
vi har det her hold, basically, for at spillere som dig kan spille. Ja, præcis. Det er bare give gas. Så det var en situation, der passede mig rigtig godt, hvor så andet år i klubben, der jeg starter. Altså sådan. Så det er jo sådan situationen og whatever, der er passende. Altså sådan, jeg kan også se, der er mange unge, som også, altså så nu har jeg kammerater, der også kommer fra andre lande, som jeg har mødt igennem Spanien, som er kommet ud tidligt til Spanien, og har også været glad for det. Altså sådan, jeg har været med Real Madrids ungdomsakademi, eller Barcelonas, eller Valencias, eller whatever. Altså sådan, og de er kommet, og de er blevet dyrket og fået en eller anden basketballopdragelse, som man ikke vil få i sit hjemland. Altså sådan. Så det er jo bare sådan et scenarie, synes jeg, og situationer og setup omkring det, der er pranget. Altså sådan, så det er ikke sådan, fordi jeg tror ikke der er en alder, men altså sådan, selvfølgelig hvis du kan komme jo tidligere jo bedre, altså sådan, det tror jeg virkelig. Ja. Jeg tror heller ikke det. Jeg tror også det er bare, altså som du selv siger, jo tidligere jo bedre du kommer afsted, jo bedre er det, fordi jo hurtigere vender du dig til at få hoppet bryst, jo hurtigere vender du dig til det der med the grind, og få noget arbejdsmoral og alt det her. Men jeg tror også helt klart, at man skal være lavet på en eller anden måde noget andet, for at kunne klare det. Altså sådan, uden tvivl. Men det er også, jeg tror også, det er derfor, det er vigtigt, at du kommer afsted så hurtigt, for så finder du ud af det jo tidligere. For der er ikke noget værre at blive pampered, eller komme i en situation, hvor det er sådan lidt, vi skal nok gøre, det kan jeg også godt se, fordi, jamen så trækker du bare det der ud, indtil du siger, prøv at det gider jeg faktisk ikke det her, eller jeg har ikke det her i mig. Jeg tror det er bedre, når man er ung at tage til USA, end at være ung og tage til Europa og skulle være professionel. Fordi i USA der er alligevel nogen, der lige sørger for, at du ved... det er jo kun det, jeg har oplevet, så det er så for mig at sige ja eller nej til. Altså fordi jeg var som 16-årig i USA, 18-årig i stedet i Europa. Ja, jo. Ja, stor forskel. Jo, det er der uden tvivl. På et mandehold med mænd, som havde børn. Jeg var bare sådan, skal vi spille 2K der? Nå, men altså sådan noget. Nej, jeg skal med fod med unge. Skørt. Nå, men altså. Jo, men det er rigtigt nok. Jeg kunne forestille mig i USA, at der var meget sådan nogle form for trygge rammer, og sådan, hvis man kommer på et eller andet high school hold eller andet, og der er man sådan big shot på en eller anden måde, så man bliver taget sig af, og så kommer man til whatever i college. Også bare i Europa, altså sådan. Jo. Hvis det er en, altså sådan, så bor du på et eller andet dorm room med 3 andre og sådan. Ja. Det er bare sådan, så kommer du til Europa, du bare, ja. Jo, men det er selvfølgelig ikke noget. Altså sådan, så der er jo forskel, men det er jo igen setup og whatever, synes jeg. Tag afsted, når I kan. Kom ud, oplev verden. Også hvis du ikke spiller basket, så bare tag ud. Ja, det er ikke andet. Hvad med at være hjemme? Ja. Udenfor. Kom ud. Rejse til Bali og bo der. Være munk i Indien. I don't know. Vær ude, oplev noget. Altså. Ja, præcis. Gør det. Og skal vi sige på den fantastiske mistake not to. Lev så meget du kan. Ikke at gøre det. Det er altså det vi slutter på. Ja, det er det vi slutter på. Tusind tak for i dag, og tak fordi I hørte med.